Hej og velkommen til Kattens Værn. Vi plejer jo hvert år at holde åbent hus i Kattens Værn, men i år bliver det en lille smule anderledes, fordi der bliver det virtuelt. Så kom med indenfor. Velkommen til Aalborg Internat. Her på internatet der har vi en lille, men meget specialiseret butik til kat, så vi har masser af ting, I kan komme og se. Vi modtager her på internatet ca. 800 katte om året. Af dem er der rigtig mange killinger og mødre, som vi skal hjælpe ud i nye hjem, og det hjælper vores mange plejefamilier med. Vi bruger ca. 60 forskellige plejefamilier om året. Flere af dem har flere kuld, og det betyder altså, at vi har brug for hjælp den vej. De hjælper med det kæmpe arbejde, der er at socialisere killingerne og passe dem, indtil de er store nok til at kan blive neutraliseret. Når kattene skal neutraliseres, så gør vi det herinde i vores lille, men meget effektive klinik. Vi er 3 veterinærsygeplejersker ansat her om dyrepasser, og vi hjælper altså at assistere dyrlægen herinde på vores klinik. Og vi neutraliserer og mærker alle dyr, fordi det er rigtig vigtigt for os, at der ikke kommer flere killinger, da det er et kæmpe stor del af problemet, at folk ikke får den neutraliseret. Det kan være en udfordring at læse en øretaksuval, især for det utrænede øje. Derfor er det altid en rigtig god idé at give sin kat en chip også. Chippen er unik, og det er kun den ene kat, der har den her chip. Det er også kattens værn af alle vores kat, både øremærket og chippet. Chippen kan aflæses med en chipscanner. Øremærkningen kan aflæses med det blotte øje. Det kan selvfølgelig være svært at se, hvad der står, men så kan man kontakte en dyrlæge, som kan aflæse det, og på den måde kan man finde ejeren på katten. Hej! Jeg er internatleder her på Kattens Værn i Brøndby. Jeg hedder Rikke, og her på internatet der administrerer vi rigtig mange katte i løbet af et år. Vi har katte, vi formidler, vi har katte, som kommer ud til genudsætning, og så har vi en masse katte, der skal vurderes, om de er tamme nok til at få mit familie. Jeg starter altså morgen med at gå ned og tjekke vores gennemsætning. Kom med. Det her er vores gennemsætning, og det er her alle vores katteinspektører kommer og sætter katten af. Sådan en kat her, hvor der er en sæde på med en gennemsætter, det er en kat, der skal ud til der, hvor den er fundet igen. Det vil sige, at der, hvor katten er fundet, der er det en kat, der enten er født derude, den er en tilløber, som har været der længe, og dermed ikke skal være der, men det er måske en, de godt vil have, der hjælper med mus og rotter derude. Så vi fanger dem ind. Er det en tam kat, så skal den selvfølgelig fremlyses, men de fleste af dem, det er nogen, vi ikke kan håndtere. Genudsat der rigtig mange katte hver år. Sidste år, 2020, der genudsat vi 707 katte, så i hele kattens værn, så det er mange katte, der kommer igennem. Når nu man vælger at få genudsat en kat, så er der et ansvar med. Det vil sige, at man bliver ejer for den her kat. Den bliver registreret til en. Og så har man ansvar for at fodre katten dagligt og holde øje med katten. Og er der noget galt med katten, så skal man have fat i os, så vi kan komme ud og fange den. Jeg hedder Jan Flesborg, og jeg er kommet til Sandager nu, fordi jeg skal hente en kat, som jeg har fanget ude i Helsingør sidste uge. Den er blevet neutraliseret, og den skal så tilbage igen.
Og det er så noget af det fedeste ved at være katinspektør, det er, at vi kan komme herind og få katten neutraliseret og øremærket og alting. Og så, når den har været herinde nogle dage, og der er nogen, der passer godt på den, så kommer den tilbage igen, der hvor den så skal leve. Og det her, det er et plejehjem oppe i... Nej, det er ikke et plejehjem, det er nok et omsorgscenter, men det er oppe i Helsingør. Og de fodrer den, og det er rigtig godt. Og sådan en kat, den holder jo 12-15 år og får ikke lavet nye killinger i området. Det er altså noget af det bedste dyreværn.